på hende. Det er Rosa, ikke også? Nej, en sød kalv. Ej, Gert, lad være med at gå til dig. Gert, helt ærlig. Nu har hun jo noget, hun skal passe på. Hvordan er det, man zoomer med den? Så kunne jeg lige zoome ind på Rosa og kalven. Ja. Det er den der. Har du taget noget? Eller? Ja, jeg tager også i øjeblikket. Ja, bare ikke gøre det. Nå. Det der. Den der, ja. Den der? Nej, den der under. Den der? Der er oppe der.